Det er det, fordi du skulle have gjort i morgen. Selvom de glædende dage ender her. Er der noget? Er det sumpa, det der? Hun går altså for øget hold. Så er du her ved at skede. Er bøse. Superstar, det er fantastisk. Yes! Må vi få høre? Lille bror, det er din fødselsdag. Det er i dag, den dag, jeg kom frem og sagde. Jeg kommer langvejs fra. Sig nu pænt goddag til mig. Sådan en dag, som nu det i dag. Det skulle man bare have mange flere af. Jeg stemmer godt. Du kan være synkron, Stine. Hey, med dig. Stine! Det er ikke endnu. Vi har øvet alt hjemmefra, det må I ikke være tvivl om. Tænk, hun kan synge som en engel. Det er kun fordi, jeg elsker at se, at hun gør det i kjole. Langvejs fra, sig nu pænt noget dag til mig. Hvad siger hun der? Sådan en dag, som nu den i dag. Det skulle man bare have mange flere af. Jeg stemmer godt, og ja, den er sikker. Hvad med dig?